Action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Moku TV. Jeg er John, en gammel YouTuber, som trænger til et bade på bæring. Og god søndag selvfølgelig, rigtig god søndag. Håber jeg har en god weekend. Klokken er 12.30 her lidt nu. Jeg er online i Echo Game, det laver jeg på engelsk. Jeg har sagt på engelsk, at jeg lige skal lave den her video. Fordi der er gået nærmest 3 timer, og jeg er ved at vaske tøj i mit badekar. Det ser ikke særlig lækkert ud, og det lugter altså heller ikke særlig godt. Det lugter ikke særlig godt, det der. Jeg tror ikke, man skal drikke det. Men min dør der har været åben der. Lad os lige lukke det. Har været åben lige siden morges. Det er altså ikke sommer mere. Så lad os lige lukke det nu og få varme på. Så må jeg lige lukke det ud i eftermiddag, når jeg er færdig med at hænge det der tøj op. Må jeg lige lukke åbne igen, når jeg er færdig. Og kommer selvfølgelig fugt. Kommer selvfølgelig fugt i min lejlighed, når jeg kommer ind til det der vand på badekar. Yes, men jeg har simpelthen været 500 timer online her i november. Så jeg har været online 500 timer, det vil sige, at jeg har altså ikke fået vasket tøj, og jeg har ikke fået støvsug, jeg har ikke rigtigt. Jeg har ikke fået passet mig selv, men jeg kommer til en meget specielt meget bade, for bade hver 4-5. dag. Jeg trænger også rigtig meget til badedag. Yes, lad os lige få varme på her. Yes, og varme på i køkkenet. Men det kunne være rigtig godt, så man får vasket det der tøj. Ja, klokken er 2:30, det er søndag 29. Og i morgen tidlig kommer min fredagsmotion. Men det sker ikke morgen, jeg skal bare på min netbank. Vi kan starte med at lukke vandet ud, det ser så ikke særlig lækkert ud. Det gør det ikke, nej. Jeg havde simpelthen glemt at tjekke, om vandet det er stadig sådan lunken. 40 grader, 35-40 grader sådan. Jeg glemte at tjekke, om vandet havde løbet ud. Jeg bare spillede. Jeg plejer lige at tjekke efter 20 minutter, for nogle gange, når man rører her, så kan proppen kan lige liste op her. Jeg skal også ordne min håndvask. Jeg har ikke fået gjort meget rent. Så har jeg ikke over. Og støv i hjørnerne også, så støv. Jeg skal også vaske det gulv her i min køkken her. Nu må jeg sætte mig på min bagdel. Og så bruge sådan en grydesvamp her. Jeg må sætte mig og lave sådan en spand. En lille spand med sæbevand. Så må jeg simpelthen sætte mig ned. Det er jo ikke mere end 2 på dem. Så må jeg sætte mig ned på min bagdel. Og så må jeg vaske det i hånden. Det skal have en ordentlig omgang i alle hjørner her. Fordi det er ikke rigtig blevet vasket lang tid. Yes. Men det er sådan set det hele der. Skal have det vand ude der. Og så skal vi lige, skylle det en enkelt gang. Tag en tår og saft. Det er det tørste, jeg får ikke drukket nok. Væsk. Jeg glemmer, så spiller så mange timer der. Jeg skal lige have det der vand ude der i badekarret. Yes, nu fik jeg vist rørt på det her, men det er fordi, jeg har det sæt på min hånd der. Det rører jo for meget, når det er sæt. Lad os stille et glas ind her. Ved min computer. Nu er det varme, nu er lukket og varme på. Jeg skal så bare have det vand ud af mit badekar her. Jeg prøver sikkert at filme, det skal kun være en del. Ikke noget med flere, vi har simpelthen lavet mærkeligt nok videoer. Skal det her vand ud her? Det går være, det er sådan lidt stoppet lidt. Lad os. Men det skal jeg altså bruge begge mine hænder til. Det er så besværligt at rende rundt med sådan en kamera hele tiden her.
Og jeg kan heller ikke komme til, så skal jeg op i det med mine fødder her. Det skal jeg godt nok. Så sidder den også fast her. Jeg tror, der kommer noget ud her. Jeg skal sikkert vaske mine hænder for meget, fordi jeg skal skylde det der. Jeg plejer bare at hælde noget vand op i. Nej, jeg plejer at lukke det der vand ud, og så hælder jeg noget lunken vand. Ikke lunken, men ikke så kogende vand, så jeg får forbrændinger på min fod, og så plejer jeg at hoppe op i. Så hopper jeg op i badekarret og står og jogger i tøjet. Jeg skal det her klamme vand ud først her. Ja. Men jeg gør simpelthen det for at undgå at gå ned i vaskerummet. I vaskekælder, der kommer mange, kommer måske 1000 mennesker dernede i løbet af en måned. Det er ikke bare vaskekælder, det er også kældergangen. Dernede, hvis der kommer 30 mennesker dernede om dagen, det gør der nok. Det er så 1000 mennesker, der går igennem der på en måned. Som hoster og alt muligt andet. Og der bor altså mange ældre mennesker her. I den her, de her ejendomme her, der bor rigtig mange ældre mennesker. Der kan så også sidde coronavirus i tøjet. Det bliver jo, de fleste vasker tøjet bare ved 40 grader. Det er så ikke nok til at slå bakterier ihjel. Og virus, jeg tror ikke, at jo selvfølgelig noget, der kan jo nok sidde noget på, det ved jeg ikke. Yes, nu er det løbet ud her. Så vil jeg smøre min, normalt har jeg min shorts på, men de er også til vask. Der ligger sgu ikke to på shorts hernede her. Jeg skal lige få det her. Mest af det vand ud her. Få det sidste ud her. Men det får altså, at det kommer til at være blød igen 2-3 timer. Jeg har bare lige skyllet en enkelt gang. Lige få det meste af det der klamme vand ud her. Det tager nærmest en uge at tørre det der, fordi jeg vrider sådan tøj. Jeg kan ikke vride det sådan super meget, fordi jeg har ikke super mange kræfter. Men vrider jeg så lidt, så tager jeg nærmest en uge at tørre. Men de hænger lige herinde på dage her, og så tager jeg det ind i mit soveværelse, når det er drukket af efter på dage. Yes. Det må også bare blive to dele, det er der ikke noget, jeg kan ikke. Det må bare tage den tid, det tager der. Så vil jeg tage sådan noget, ikke så varmt vand af brænderne. Ja, så almindelig varmt vand, som jeg har, når jeg går i brugsted. Ja, så vil jeg sætte kroppen på. Men jeg har ikke kunnet vaske, lige for at skylle bare en enkelt gang. Jeg har bare lige skyllet en enkelt gang. Og så vil jeg putte mere vaskepulver i, som jeg har her. Yes, men der skal meget. Nu må gerne komme helt herop til. Vi skal bare stå og komme vand i der. Men i aften, vi kan blande noget saftevand i aften, vil jeg kan blande noget saftevand også. Jeg kunne stege sådan en, kyllingsnitzel med ris. Og prøv godt, man kan putte den der frossen på, som koger noget ris, og så steger vi simpelthen sådan en der. Og så kunne det være rigtig godt, hvis jeg kunne komme i bad også. Få mig et bade på bænken, det trænger til rigtig meget. Yes, nu har jeg det der
sæbe det. Jeg tror simpelthen, jeg vil lige vaske hænder igen, inden jeg rører. Jeg skulle lige vaske mine hænder, men jeg synes bare, at det vand kom så langsomt ind her. Så jeg må lige tjekke, om proppen var røget ud eller noget. Det er nok bare så lang tid at flytte badekort. Flytte det her op til. Så må jeg lige vaske hænder ikke mere, for det der sæbesmag, det vil jeg altså ikke have på mit saftevand. Det var sådan set bare for at lave noget, mens badekarret blev fyldt op. Men der er ugen gået, og så november måned er færdig i morgen, så det er rigtig godt. Men det er så 500 timer, jeg har spillet online der. Jeg vil gøre nogenlunde det samme i december, men ikke så meget. Det er simpelthen for meget, det her. Det er tæt for meget, der spiller vanskelig computer. Det er for meget. Jeg har uploadet med næsten 500, over 500 timer skændvideoer på 5 uger. Ikke så meget. Jeg skal spille lidt mindre, så jeg kommer... Jeg kan spille fra... Jeg kan spille fra 9-10 formiddag til kl. 8 i aften. Så kan jeg sætte TV-avisen og Netflix. Det der gør jeg stop før kl. 9. Stop kl. 8 eller så. Jeg har ikke tid til at tjekke nyheder på Twitter og se TV-avisen også, slappe af og lave mad og komme i bad på bære. Ikke bare sådan, at jeg vælter om og kulde der klokken 2 om natten. Jeg går jo ikke i bad, kan jeg komme 2:30 om natten. I dag var jeg kl. 2:30. Jeg vil gemme lige den her. Der er til 2 liter her. Jeg synes, der er ikke vand i den her. Yes, men så er der frisk, så er der 8 liter saftevand her. Så er der 1,5 plade chokolade her. Det skal vi hos min æs. Jeg skal også pusse mine briller der. Jeg skal også have logget på min computer og lave 2 folder til den her. Det kan jeg også gøre, mens der er vand, der løber i det. Så kan jeg bare det her hovedvask ind. Video 1 der, det var forvask. Så det er hovedvask. Så... Vi har lavet video på et kvarter. Jeg skal lige logge på her. Så kan vi lave de 2 folder, så vandet, og lad bare give dem rigeligt med vandet. Det tager jeg så lang tid. Lad os lige logge på her, så kan jeg... Jeg kan lige lave de 2 folder til det her. Del 2 og 3. Men det kunne være rigtig godt, for det der er så tøj til
til resten af året her nærmest. Det skal vaske snart i januar. Eller mellem jul og nytår. Jeg skal nok lige vaske noget shorts og underbukser omkring jul. HOVE hovedvask. Laver vi to